Martin, vi kan slet ikke bruge din til computer. Nå, normalt ligesom vores. Godt, fordi så kan vi hurtigt lægge det over os. Okay, 3, 2, 1, kør. Nu er det svømme på krosset. 3, 2, 1. Stående, Martin. Nu skal vi nok lade være med at køre ind. Ja. Går lige herover, hvor han ikke kan køre os over. Martin, Bare gå herind. jeg filmer dernede, hvis han kommer. Du giver den hurtigt til mig, når han kommer. Jeg tror godt, du kan tage den nu. Gør det, du havde i lommen. Du har tyk gummi på som og som. Nej. Fuck, han var bare. Ja, så kommer han kommer her. Jeg kan ikke rigtig se ham. Fuck, mand. Ej, vi skal ind for at tage førmeskamera. Den her kan ikke zoome ordentligt. Man kan knap først se det, når... Fuck, det er ikke. Jeg kan zoome den her. Man kan Jeg kan heller ikke zoome. Nej, men ved dig, der er det meget tydeligt. Jeg kunne ikke engang se, hvad han lavede dernede. Uden at løbe dernede. Okay. Så har vi sådan en lille video. Og nu sker det. Ja, nu er det Victor, der kører. Ja. Halv pensionist, halv idiot. Når I er på YouTube, ikke også? Skal også lige søge 5 2881. Ej, det var bare noget, der sker en gang. Knaller motoren. Bare godt. Ja. Jeg tager crosseren. Nej, vi går bare ind sammen. Og du så den her film, eller hvad? Vi tager crosseren. I kører mig ned med crosseren. Martin. Undskyld for fingeren der. Vi skal alligevel snart ud og spise.